Vi har skolernes OL, hvor orienteringsløb for første gang er med på programmet. Det er et initiativ, der er lavet af Dansk Idrætsforbund, og de her ting har omhandlet både atletik og kørt i mange år, men for første gang er orienteringssporten med, hvor vi i orienteringsklubben Fros har sagt ja tak til at være en del af det. Og det er så medfølget, at i hvert fald Ullerup Bækskolens 5. årgang, som er her i dag, har sagt ja til at deltage. De skal i dag ud at løbe mange postløb. De starter ud, har 30 minutter, og så skal hver klasse finde så mange poster som muligt på en halv time. Og så får de et point for hver post, at de har samlet hver person. Og så vinderen af klassen og dem, der har flest point, når de kommer i mål, bliver så udråbt og kåret som vinder af skole-OL i Fredericia, og skal dermed deltage i finalestævnen, som foregår i Aarhus en gang i juni, hvor de bliver transporteret op i bus, og så er der indmars, ligesom et ganske almindeligt OL, som man ser i atletikkens og sportens verden. Det kommer til at foregå sådan, at en klasse ad gangen skal ind i lokalet her, og får så instruktion, og når de tager instruktion, så går de op til start. Der er ikke en decideret rute, de må selv bestemme, hvilken rækkefølge de vil tage ruten, så det kan blive, men kommer der i hvert fald nok til at løbe omkring 2,5-3 km, tror jeg, og det foregår på boldbanerne, som vi hernede i Hannerup, som vi kender, og så er det jo altså ude i den sydlige del her af Hannerup-skoven, altså syd for jernbanen, hvor der så ligger 25-30 poster. Jeg tænker da, at det meget gerne skulle få nogle af de unge mennesker til at få interesse for orienteringssporten. Det er lidt en sport, jo, som ikke, man ikke hører så meget. Der er ikke så meget mediedækning. Det er der ved at blive jo, fordi at, vi har jo i hvert fald på sprintdistancerne jo en femdobbelt verdensmester i Maja Allen, som gør det rigtig godt og rigtig god ambassadør for Danmark. Og har også gjort jo, at næste år skal vi arrangere VM i trekantsområdet. Så der kommer hele verdenseliten jo faktisk til Fredericia og løber i juli måned næste år. Så forhåbentlig får dem til at få interesse for at komme ud og prøve den dejlige sport. Det er motion for hjerne og hjerte. Du løber og kommer ud og rører dig. Du må også godt gå, når man løber en tænksløb. Men du skal også finde vej og igennem med et kortere kompas. Så det håber vi kan få unge mennesker til at komme ind i klubben og gå der. Vi skal ud og lave orienteringsløb. Ja. Og hvordan er ruten? Den er lang. Den er ret lang. Er det hårdt? Ja. Jeg håber da, at ved at I nu er her, og det kommer frem, og måske man kan se det, skulle det da gerne sprede sig til de andre skoler. Altså jeg ved, at alle skoler i Fredericia Kommune har fået tilbud om at komme med. Og hvordan skolerne de prioriterer med at deltage i skole-OL, som er mange sportsgrene og de der ting, så det kan vi jo ikke sige. Det må jo være op til skolerne. Men det er da fedt, at Ullerup Bækdalsskolen har valgt at være med her.